Går du og har problemer med at holde på vandet, når du for eksempel laver noget aktivt, så får du her en øvelse, der kan hjælpe dig. Bækkenbunden er en muskelplade, som ligger i bunden af vores krop, og som ser nogenlunde sådan her ud. Den understøtter blære, livmor og endetarm. Hvis du har problemer med at holde på vandet, så er det netop bækkenbundens muskler, du skal træne. Når du skal have fat i bækkenbundens muskler, så skal du spænde omkring endetarmen, som om du skulle holde på en prut. Når du spænder bækkenbundens muskler, skal du have en fornemmelse af, at du suger bækkenbunden op i maven. Du må ikke spænde kraftigt omkring endetarmen. Du skal bare holde en spænding, som om du skulle lukke læberne omkring sugerør. Når du laver bækkenbundsøvelser, er der forskellige udgangsstillinger, du kan indtage. Start med at lave dem liggende. Bøjet ben, når du laver knibet, så sørg for, at du ikke kniber i baller eller andre muskler i området. Håber, det har givet noget inspiration til at komme i gang med din bækkenbundstræning. Har du yderligere spørgsmål, så kontakt mig her på Gynops Klinikken Thomsens Fysioterapi.